Hej, jeg står her med en drumlimousine tarm, som jeg er ved at lave 13x9, hvor vi har coatet den i black oyster glitter. Ser rigtig godt ud, det her coating her. Indvendigt har vi boret kedlen op, så den bare skal prikkes ud igennem coatingen. Så skal coatingen skæres til, og der skal laves kanter herpå, og så skal der ellers monteres loks og rejfer og skind og det hele. Den bliver klar inden for de næste par dage, når det er tørret, og det hele er klar til at blive samlet. Hej igen!